Sinds toch aan 10.000 subscribers. Nå ja, det er da også rigtigt. Det betyder, at du skal lave Facebook, og ikke bare sidde der. Jeg sidder lige og planlægger videoidéer. Jeg skal da ikke gøre det efter. Vent, videoidéer? Hvorfor kører der så YouTube på skærmen? Nå, jeg holder bare en lille pause fra at lave på min video. Kan du så komme i gang? Jeg bliver her lige indtil du starter. Nå, ja ja. Jamen, jeg går i gang lige om lidt. 5 hours later. 5 timer, du sidder stadig der. Wow, er der virkelig gået 5 timer? Jeg er godt nok også blevet sulten. Nej, det har du slet ikke tid til. Du skal lave din Facebook-bid. Nå ja, jamen det skal jeg nok. Men det gode bid mad skader jo aldrig. Så, din Facebook-bid? Nå ja, jamen det må jeg lave i morgen så. Det er godt nok blevet sent. Nej, du må ikke. Du skal gå i gang. Vent, hvad er det for noget på himlen? Mener du ikke? Det er engang 1. april. Nej, jeg mener det faktisk. Prøv at se. Wow, hvad er det for noget? Det var jo det, jeg lige sagde. Vi skal derop lige nu. Så, hvordan synes du selv, det gik? Hvad er det, du prøver på, mester? Vi skal derop lige nu. Kun den ægte ejerværelse kan komme derop. Hvis ejeren skal blot kun sige 10.000, hvorefter han bliver suget derop. 10.000? 10.000? Vent, hvem var ham der? Lige meget. 10.000? Hjælp! Du har den ret, mens jeg er. Du kan ikke fortryde det nu. Vi ses! Nej! Hej, 10.000 subscribers. Det havde jeg godt nok aldrig nogensinde troet, vi skulle ramme på min kanal, dengang da jeg startede. Men nu er det altså sket. Vi har ramt 10.000 subscribers på kanalen. Det er mega, mega vildt. Så derfor står jeg også her i dag og kan vise min ansigt for første gang nogensinde på YouTube. Jeg har holdt mig anonym rigtig, rigtig lang tid her på YouTube, og der er ikke rigtig nogen, der har vidst, hvordan jeg så ud, udover mine venner og familie osv. Og derfor er det også en lille smule mærkeligt at lige pludselig stå foran et kamera sådan... Til alle jer derude, det er meget mærkeligt bare at stå her og snakke. Som jeg havde lovet jer alle sammen derude, så havde jeg en overraskelse den dag, jeg ville ramme 10.000 subscribers. Udover at der ville komme face reveal, så havde jeg nemlig en overraskelse, som jeg faktisk lavede et post om her på YouTube. Og jeg skrev altså til rigtig, rigtig mange af jer derude, at I kunne gå ind og gætte på, hvad overraskelsen ville være i den her video. Der var rigtig, rigtig mange forskellige bud, men en af de bud, der blev gættet allermest på, det var faktisk, at der ville komme merch. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Men trøjen her, der er en vis person på. Og det er muligvis mig, for der er nemlig kommet merch ud. Jeg kan lige hurtigt prøve at løfte op herover. Som I kan se, så er der altså Shady SMC merch ude allerede nu. Men ikke nok med kun det merch, så har vi mere nu. Vi har t-shirts. Og sidst, men ikke mindst, popsockets. Det kan altså allerede købes nu inde på dailymerch.dk/shadysmc. Og det er altså fordi, jeg har indgået det her samarbejde med MC Kid Pro, som ligesom styrer Daily Merch. Og derfor er der blevet lavet det her mega, mega fede merch til alle jer derude. Og det er både hoodies, t-shirt og popsockets, så det er mega, mega fedt. Men i hvert fald, så tænker jeg, at det vil være alt for den her video. Jeg sætter altså kæmpe stor pris på, at I gider at se med på kanalen, og jeg håber virkelig, at I stadig vil se med, fordi det betyder utroligt, utroligt meget for mig. Og så husk nu lige, hvis du ikke er abonneret til kanalen i forvejen, så kunne du lige trykke på abonner lige ned under videoen, fordi der er altså kun 15% af jer derude, som faktisk abonnerer til min kanal og sidder og ser med lige nu. Så hvorfor ikke bare gå ned og abonnere? Med det, så tænker jeg, at jeg vil sige tak, fordi I gad at se med på den her video, og tak, fordi I ser med på kanalen. Vi ses i næste video, som allerede kommer ud på søndag. Det er sammen med en anden YouTuber, det bliver mega, mega fedt. Vi ses. Hej alle sammen.